Jeg husker, at jeg aldrig har været så nervøs før i hele mit professionelle liv, i hvert fald. Jeg havde svært ved at sove. En god start er jo ikke, den er jo ikke alt definerende. Altså, jeg vælger at tro på, at vi havde siddet her i dag, også hvis den kamp ikke var gået godt. Men den gode start betyder jo ikke alt, men man er tæt på, vil jeg sige. Og jeg vidste jo godt, at både der, hvor vi var i tabellen, også i forhold til ligesom at få spillere og stab og fans med, så var det jo alfa og omega at komme godt fra start. I hvert fald resultatmæssigt i forhold til at få alle til at tro på, at vi godt kunne hente 10 point i Superligaen. Da jeg går ind til pause, der tænker jeg, okay, der får Parken fairplay-prisen, fordi at vi spiller jo faktisk en rigtig, rigtig dårlig første halvleg, men jeg husker det som om, at vi fik en chance. Under normale omstændigheder, så var vi nok blevet pevet til pause, men det husker jeg ikke, at vi blev der. Så jeg husker jo også den første kamp, og specielt den første halvleg, som lidt en kamp mod hold, der også på det tidspunkt sådan på en eller anden måde var i stor fremdrift, og kom med ekstremt stor selvtid, og godt vidste, at de måske kunne ryste sådan en smule. Det var ikke rart at stå på sidelinjen i den første halvleg, for jeg kunne godt se, at vi havde det svært. Og havde det måske også en lille smule sværere, end hvad jeg faktisk havde håbet på ud fra for det, jeg havde set på træningsbanen i en 6-7 dage. Jeg tror, Lukas var sur over, at han først og fremmest startede ud. Nu skal vi sidde og minde ham om det igen, at han startede ud i min første kamp. Nu ender han med at blive sur igen. Lukas, hvis vi tager udgangspunkt i Lukas også som spiller der, altså, så er det jo sådan, når der kommer en ny træner, så skal du ryste posen. Det er ikke nødvendigvis af taktiske årsager, at du til den første kamp vælger at starte med det hold, du gjorde, men det kan jo også bare være for at få shaket lidt af det hele, at nogle af de spillere, som du kan vinde undervejs, at de måske lige skulle have et wake-up call om, at nu, hvis du kan regne med mig, og jeg ved, jeg kan regne med dig, men nu er du lige nu til at løfte dig tilbage til det niveau, som vi alle sammen kender. Det, der var kendetegnet ved den kamp, det var, at uanset om det var unge talenter, der startede inden, eller om det var etablerede spillere, der startede inden, eller om det var etablerede spillere, der startede ude, så var det ligesom sådan en kamp for mig, hvor at spillerne i hvert fald viste, at nu giver vi det her en chance, og nu står vi sammen om det her for os selv, for træneren og for klubbens skyld i en svær tid. Og jeg tror et eller andet sted bare, det var det, Lukas prøvede at signalere. Jeg husker jo, altså, fordi jeg tror, vi bliver nødt til at tage et par dage inden, og det er, at vi har netop vundet en pokalfinale med hiv og sving, og er i den periode helt ekstremt ramt på skader. Jeg mener, vi har 3 spillere i karantæne til AGF-kampen, og yderligere 3, 4, 5 nøglespillere ude med større eller mindre skader, og 3 dage inden har vi lige spillet en hård pokalfinale. Så det var om at få armene ned rimelig hurtigt efter den første titel. Der ventede jo en endnu større pokalfinale rundt om hjørnet, altså den her AGF-kamp. Og jeg kan huske, at det er den kamp, hvor jeg har været mest i tvivl om den taktiske plan. Hvad skal vi gøre? I Brøndby ugen inden, der havde vi spillet med kan man sige, en alternativ formation. Det var egentlig ikke meningen, vi ville gøre det mod AGF, men vi følte ikke, at der var nogen vej udenom i forhold til at prioritere at have de bedste spillere på banen. Og jeg husker jo kampen som værende noget af det bedste, vi har spillet i de sidste 14 måneder. Og hvor jeg sidder og tænker om det her, det bliver jo, altså vi kommer til at køre dem over nu. Vi kommer tidligt foran 2-0. Vi sprudler, og Parken gynger, og så lige pludselig snuder ingenting. Og det er jo det, der er med fodbold, at altså nogle gange så er det ikke mere end et mål, eller et tackling, eller et hjørnespark, der kan ændre momentum lidt. Og der må vi jo bare, når jeg husker tilbage, erkende, at midtvejs i den fodboldkamp, den sværeste periode, jeg kan huske, at det her hold har haft. Fra at gå fra ekstrem selvtillid, selvsikkerhed, til at være rystet, usikker. Måske en lille smule bange for at smide hele det her væk, som vi nu var et eller andet sted, var så tæt på. Og så ender det jo alligevel, og det er jo så små ting, der gør, at vi kommer tilbage i den fodboldkamp. Men så ender det jo med den der vanvittige afslutning, hvor først Jordan scorer.
Så jeg tror, jeg har sagt tidligere også, at da Jordan scorer til 3-3, der siger jeg på, nu vinder vi 4-3. Altså der kan jeg mærke den der følelse af, at nu ender vi med at vinde. Det gjorde ikke glæden mindre, da Kevin scorer til 4-3, men der var jeg faktisk ret rolig. Der kunne jeg mærke, nu sætter vi det sidste stød ind. Da tillægstiden kører, og vi har sådan, lige før dommerens fløjt, det er der også der i de sidste 14 måneder, hvor jeg kan huske, at Parken, og det siger meget, fordi vi har altså spillet derbys herinde, og vi har spillet Champions League-kvalifikation, vi har kvalificeret til Champions League, og vi har spillet Champions League-kampe, men det er de minutter i forlængelse af den der 4-3-scoring, hvor jeg kan huske, at Parken har gynget mest. Altså, det var så vanvittigt en kamp, var det. Og den var så vigtig også på samme tidspunkt. Og der bliver fløjtet af, der er jeg sikker på, at vi bliver mester. Der kan det ikke, der tænker jeg, der kan det simpelthen ikke. Altså, de oplevelser, vi lige har været igennem, med at skulle først vinde derby på Brøndby Stadion, efter at have fået en røvfuld op i Farum, vinde derude. Med alle de spillere, vi havde skadet før, så derefter at vinde en pokalfinale, hvor vi yderligere fik to spillere skadet under opvarmningen, som ikke kunne spille AGF-kampen heller. Det var en fuldstændig vanvittig periode for så at vinde 4-3 mod AGF, hvor vi havde været så gode i de første 25 minutter, og så dårlige i de næste 30, for så alligevel at komme tilbage. Så tænker jeg nu, hvor andre. Det er jo først der, at sæsonen 22-23 ligesom bliver lukket ned, da dommeren fløjter af mod Rakov. Altså undervejs, så vil jeg jo sige, at på den ene måde, så hænger Prag-kampene og de to Rakov-kampe lidt sammen, fordi Prag var en bedre modstander. Så altså, vi mødte jo lidt holdene i den forkerte rækkefølge, hvis man kan sige det sådan, fordi Sparta Prag var lige et halvt eller et helt niveau over Rakov. Så det er jo nok sådan kulminationen af det, vi oplevede nede i Prag. Det lyder helt dumt, det jeg siger nu, men nu tager jeg chancen og siger det alligevel. Jeg tror, kampen i Parken havde været nemmere at komme igennem for os alle sammen, hvis vi havde tabt i Bo. Det og så skulle ud og vinde. Altså, så er jeg sikker på, at vi havde vundet 2 eller 3-0 i Parken mod Rakov. Jeg er sten sikker på det. Vi på papiret var så store favoritter ved, at vi førte. Og ved at vi vidste, at vi mødte et hold, som ville få rigtig, rigtig svært ved at kreere chancer, gjorde måske også, at det er jo det, der er så sjovt med de der europæiske kampe. Hvis du tager, altså vi møder meget bedre hold i Champions League-gruppespillet. Så selvom du møder et hold i den så afgørende kamp, der er på markant lavere niveau, end dem vi møder nu, Galatasaray, Bayern München og Manchester United, så kan du, det er så svært at komme ud med det udtryk, vi gerne vil, for der er så meget på spil. Og det synes jeg godt, man kunne se i både Prag-kampen, men også i de to Rakov-kampe, og specielt den i Parken. Selvom det er en fin gennemført præstation, men at det er svært at komme ud med den samme glæde og begejstring for spillet. Fordi konsekvensen ved et nederlag simpelthen bare er så stor. Den store favoritværdighed, vi havde mod Rakov i Parken, der var kun noget at tabe næsten. Det var der. Det tror jeg godt, man kunne mærke bagefter. Det gør selv den tjeneste, at i de fire kampe, vi har spillet indtil videre i Champions League, at vi alle sammen nyder at være en del af at spille mod nogle modstandere, der er så dygtige. Og vi gør alt, hvad vi kan for både at få resultater, men også at gøre det på en måde, hvor at vi alle sammen et eller andet sted, i hvert fald i de fleste minutter, kan kigge os selv i spejlet og sige, okay, det synes vi er meget fedt at være en del af.